Tilst Kirke blev for over 800 år siden opført i en lille landsby langt uden for Aarhus, kaldet Tislæst. Ordet kommer af den nordiske himmelgud Tyr og et gammelt udtryk for efterladenskab. Tilst er noget, som himmelguden har efterladt sig. Et lille sted, men med en gammel civilisation. I kirkegårdsmuren er der en meget gammel tegning af en okse, og så har dette gudernes udsted en imponerende kirkebygning. Skib og kor med sine sammenlagte knap 200 kvadratmeter i udvendig mål var større end områdets andre kirker i for eksempel Kasted og Sabro. Så selvom det var et lille sted, så stod kirken ikke tilbage for andre, og det har den aldrig gjort. Her fra sydsiden ser vi også tårn og våbenhus. Sidstnævnte kom efter tidens mode sikkert til i forbindelse med kirkens store ombygning sidst i 1400-tallet. Dets mærkelige navn våbenhus kom så ikke alene af, at enhver skulle lægge sine våben der, inden han gik ind i kirken, men også af, at kirken med sin centrale placering i landsbyen var det naturlige samlingssted i tilfælde af krig, således at bønderne kunne have deres våben opbevaret her. Fra vestsiden fylder det høje tårn det meste af synsfeltet. Tårnet blev sandsynligvis opført før reformationen i 1536, men er flere gange blevet restaureret. Det er bygget af munkesten og stod på et tidspunkt med blytækket spir, og der var gentagne gange problemer med tårnet. I 1822 ville sognebørnene sågar gerne rive det ned, men det fik de ikke lov til. Det står på synlige marksten. Vindfløjene er formet som haner, og det vides ikke, hvornår man fandt på det. Vejrhaner på kirker kender vi fra kirker sydpå, der er indviet til Sankt Martin, men der ses kun én hane. Det er meget specielt med Tilst Kirke, der har 2 haner, og de blev fornyet i 1922. Sankt Martin er kirken ikke indviet til. Det er mere nærliggende at tro, at den var indviet til Jomfru Maria, så det bliver til Vor Frue Kirke i Tilst. Tilst Kirke, det vil sige skib og kor, stod færdigt omkring år 1200. Det vides ikke, om der har været et offersted for eksempel guden Tyr på stedet, hvor kirken blev bygget. Når de romanske kirkebyggere byggede kirke, skabte de et stykke af himlen på jorden. Kirken skulle være et udtryk for det himmelske Jerusalem på jorden. Det skulle være noget helt andet end de lerklinede hytter, der ellers lå i Tilst landsby. Her fra nordsiden ses den tilmurede kvindedør tydeligt. Udsmykningen af indgangen er ikke så omfattende og smuk, som vi skal se senere, at sydindgangen er. I østen stiger solen op. Ja, det ved hvert et barn i Danmark, som kender Ingemanns skønne salme. Og den romanske kirkebygger har også udnyttet det faktum, at solen kommer fra øst, for han har sat sit vigtigste vinduesparti her mod øst. Netop for at morgensolen kunne strømme ind igennem bygningen og lyse på menigheden. Som en minde om den allerførste påskedag, hvor Kristus stod op fra de døde. Så den romanske kirkebygger har sat sin bygning mod øst og ladet sit vigtigste vinduesparti med buet overlægger, der har gjort meget ud af det, vende her mod øst. Der er også 2 andre grunde til, at han har gjort det. For han forventer, at Kristus, når han kommer igen, kommer fra øst på himlens skyer. Og en tredje ting er, at det jordiske Jerusalem i Israel jo også vender mod øst. Så når mennesker fra andre religioner, f.eks. muslimen, vender sig i en bestemt retning i sin bøn, jamen så kan vi jo kun have respekt for det, for næsten alle danske kirker, de gør det samme. Der har også været gamle romanske vinduer mod vest og mod nord, og de blev lukket op igen på et tidspunkt, mens her mod øst er det muret til. Vi ved, at der har været glasmosaikker i de gamle vinduer. Vi har fundet ganske små reminiscenser, som nu er på Nationalmuseet. Kamtakker her på både skib og kor kom til i 1860'erne og 70'erne efter tidens skik. Det har selv sagt været enormt slid at udhugge sådan nogle stenkvader her, som vi har på skib og kors hjørnerne i Tilst Kirke. Og her er der ovenikøbet en af kirkebyggerne, der har mundret sig med at lave noget, der kunne ligne et skakbræt eller et dampbræt. I hvert fald er der udhugget udsmykning her på den her sten. Og den anden halvdel synes at være ved indgangen til selve kirken på højre side, som vi skal se senere. Ellers er det utilhuggede marksten, som kirkebyggerne har brugt her i Tilst.
Man skal ikke lade sig narre af, at præstetavlen den starter i 1583. Det er ikke fordi kirken kun kommer derfra. Vi ved simpelthen ikke, hvem der var præster, primært i katolsk tid. Men præstetavlen starter altså 1583 med Hans Lauritsen Oldarf, og så kommer præsterne ellers derned af her ved Tilst Kirke. 27 i alt er der opregnet. Her i våbenhuset er der også 5 gravsten stillet op langs væggene. Gravstenene har jo tidligere ligget i kirkens skibs gulv, for på et tidspunkt blev det jo moderne og blev begravet ind i selve kirkerummet. Men det var noget uhygiejnisk, og derfor blev det forbudt, og gravene blev sløjfet, og ligene blev flyttet ud på kirkegårdene, og så blev de her gamle gravsten altså så placeret bevaringsværdigt og værdigt her i våbenhuset. Og de vidner altså også om, at Tilst Kirke har tilhørt forskellige herregårde her i området, Brandstrup, Frisenborg og Kærbygård. Gravstenene her, den ældste her i våbenhuset er fra 1600-tallet, er faktisk genbrug, de fleste af dem, således at man har kunne beholde billederne øverst på gravstenen, og så blot skifte navnene ud, som vi øvrigt skal se her et rigtig godt eksempel på herover. Og her er faktisk altid et eksempel på sådan en genbrugsgravsten. Selve gravstenen er fra 1625, men Anders Rasmussen i Brandstrup, han har altså købt den nede i Vor Frue Kirke i Aarhus, og så brugt den til sig selv og sin hustru i 1808 og 9, da de dør. Så øverst er der et billede, som er altså fra 1600-tallet, og så er selve indskriften genbrugt. Og her står der så Anders Rasmussen af Brandstrup og hans hustru Maren Sørensdatter. Og den har ligget inde i Tilst Kirkes gulv, men er sat herud som gravsten her i våbenhuset. Nu skal det handle om indgangen til kirken. Tilst Kirkes indgangsportal er flot, uden at være prangende. Her har vi den romanske kirkebygger for fuld udblæsning. For 800 år siden, der kom enhver kirkegænger her til Tilst Kirke, og netop til den her indgang. Der var ikke noget lignende i den lille landsby, som Tilst var. Og den romanske kirkebygger har været inspireret af Bibelen og af Salomos tempel, som vi hører om i 2. Kongernes bog. Det var jo himlen på jorden, der skulle bygges. Så derfor har han også sat de 2 stolper, Jakin og Boas, som de traditionelt kaldes, og en flot overligger, det der kaldes en tympanon. Her i Tilst er der ikke så noget ekstra vaganza over den tympanon. Den er flot uden at være prangende. Mange andre steder der ser man, hvordan Kristus er mejslet ud i stenene, men ikke her i Tilst. Men der er dog alligevel 3 regnbuer oven på hinanden, og det er jo ikke tilfældigt. Ikke alene kan den romanske kirkebygger af byggetekniske grunde godt lide de runde former, men det symboliserer faktisk også den her regnbue, som Gud han satte på himlen efter den store stormflod, hvor kun Noah og dem, der var i arken, de overlevede. Der satte han regnbuen til minde om, at jeg vil være med alle dage indtil verdens ende, at himlen har noget at gøre med jorden. Og må ikke vi også kan se det inde i den romanske kirkebyggers kirkeskib. En kirke er først og fremmest et brugsrum, for hvis det ikke er et brugsrum, så er det jo i virkeligheden bare et museum. Al respekt for museer, men en kirke, som er et museum, er jo en museum over en død religion. Så længe der fejres gudstjeneste, døbes børn, begraves mennesker, vis mennesker, jamen så er kirken i allerhøjeste grad levende, og kirkebygningen holdes levende. I sådan en gammel kirkebygning som Tilst, så kan man ikke være med at tænke på, hvad vil de her gamle mure egentlig sige, hvis de kunne snakke? Menneskers gråd og grin igennem årene, jamen det sidder ligesom i kalken, så det kunne være spændende at lægge ørerne til murene for at høre, hvad de kunne sige. De allerførste mure, der blev bygget af de romanske kirkebyggere, jamen det var for at skabe det himmelske Jerusalem her på jorden. Og det kan man også se i dimensionerne. Det er sådan, at koret, som man straks får fokus på, når man kommer ind i rummet, det er cirka 49 kvadratmeter stort, og skibet er cirka 3 gange så stort. Og det svarer altså også til Salomos tempel i Jerusalem, til det helligste og det allerhelligste. Så den romanske kirkebygger vil altså genskabe himlen på jorden med sine dimensioner her i kirkerummene. Allerede her ved indgangen til kirken, der møder os noget helt specielt for Tilst Kirkes vedkommende, nemlig den her spottefigur.
Her står den frække mand med sin kølle i hånden og tungen ude af munden. Nu skulle man tro jo, at en kirke var et pænt sted, men altså, det modsvares noget af den her spottefigur. Og hvad er meningen så med ham? Ja, det er svært at finde nogle bibelske referencer til sådan en spottefigur, så kalkmaleren har nok selv fundet på det, måske været inspireret andre steder fra, men i hvert fald ikke fra Bibelen af. Og jeg tror, at han står der for at minde kirkegængeren om, at se at byde denne spottefigur trods, når kirkegængeren kommer til kirke. Kirkegængeren tror måske, at al hans salighed skal findes inde i kirkerummet, det der foregår ved gudstjenesten, ved sakramenterne. Men spottefiguren siger, haha, du skal ikke tro på noget af det, der er herinde. Men kirkegængeren skal så ranke op i sig selv og byde spottefiguren trods, og så sige, ja, jeg tror, hvad der sker herinde. Noget af det første, der slår kirkegængeren, der kommer ind i Tills Kirke i dag, det er jo alle disse her fantastiske kalkmalerier. Og hvem har så malet dem? Ja, vi ved det ikke. Der er ikke nogen kunstnernavn på, som malere jo putter på deres malerier i dag. Der er ikke rigtig nogen signatur i den forstand. Men måske alligevel, fordi her over vinduet mod syd, er der en buket blomster. Og lignende buketter finder vi i andre østjyske kirker. Og det gør, at maleren, der står bag kalkmalerierne her og i andre østjyske kirker, har navnet Markblomstmaleren. Og det skyldes, at han simpelthen nyder og holder meget af at gengive forskellige motiver fra den lokale fauna og dyreverden. Og således ser vi netop også i Tills Kirke rundt omkring på hvælvingerne, ser vi hjorte, blomster og sågar en enhjørning også. Ikke fordi jeg tror, at en enhjørning gik rundt i gaderne i Tilst i 1470'erne, så det er altså et troens symbol, men det er der også blevet en plads til her i Markblomstmalerens fantastiske udsmykning af Tilst Kirke. Markblomstmaleren har ikke sat sin signatur, og så dog måske alligevel, for heroppe i koret, der er der et billede af et hoved. Konfirmanderne kalder ham for julemanden eller nissemanden, men det er der ingen grund til at antage, at han skulle være en Sankt Nikolaus, der er tegnet her. Snarere er det sådan, at det er et portræt af Markblomstmaleren, tror jeg, fordi ud af hans mund, der kommer hele kirkens ornamentik. Den starter simpelthen her oppe i koret, og så kan man følge den igennem hele kirkebygningen. Så måske har han alligevel fået sat sin signatur på denne facon. De romanske kirkebygninger var små, lavloftede rum, men da man når op i sengotisk tid, så blev det moderne og skifte dem ud med krydshvælv. Så lofterne blev fjernet, de små vinduer blev erstattet af større vinduer, og der kom hvælvinger til. Det var en meget dyr affære. Og hvem havde råd til det? Ja, det har blandt andet Jens Iversen Lange, hvis våbenskjold med de 3 roser, vi ser her på den mest prominente plads i kirkeskibet, nemlig lige over triumfbuen. Den navnkundige biskop af Aarhus var en hovedrig mand, som også bekostede Tills Kirkes udvidelse her, ligesom en mængde andre ting. Han var ikke bange for at sætte magt bag ved sin akt. Det var også ham, der stod bag ved Aarhus Domkirkes fantastiske altertavle af Bernd Notke. Så han var en rig og indflydelsesrig person, som ønskede, at mange af hans kirker i stiftet skulle undergå denne modernisering, kan man sige, på hans tid. Så i 1470'erne, jamen, der blev lofterne erstattet med krydshvælv, 3 krydshvælv her i skibet og 1 i koret. Ved siden af Jens Iversen Langes monogram, jamen der er den franske lilje og sådan majuskel. Det kunne tyde på, at kirken i sin tid var blevet indviet til Jomfru Maria. Biskop Jens Iversen Lange bekostede udvidelsen af Tills Kirke og kalkmalerierne, som det var blevet moderne i sengotisk tid, mange steder også at få op på væggene. Hvad skulle kalkmalerier gøre godt for? Jo, det er først og fremmest bøger for mennesker, som ikke har lært at læse. Her kunne kirkegængeren altså se hele frelseshistorien. Derfor var det ikke lige meget, hvad der blev skildret på væggene. For kirkegængeren skulle jo gerne have noget med sig hjem, når han havde kigget på væggene. Og derfor har Markblomstmaleren også i takt med tidens skik fulgt et ret fast skema, der var for kalkmalerier.
nemlig alle påskens dramatiske begivenheder. Og han har ovenikøbet valgt at lave en lang række draperier hele vejen rundt i kirken, ligesom for at markere, at ovenover dem, der foregår verdenshistoriens største drama, største teaterstykke. Og hernede, længst mod vest, der starter kalkmaleriernes tegneserie ligesom. Vi har skærtorsdag aften, hvor Jesus han sidder og spiser sit sidste måltid med disciplene. Den disciple, som Jesus elskede, Johannes, er tættest på ham, som vi læser om det i Det Nye Testamente. Og på den forkerte side af bordet, der har vi Judas, i øvrigt den eneste uden glorie. Og på bordet er der serveret påskefrokost, nemlig lammekotelet og brød. Og så fortsætter historien så ellers, men det er meget utydeligt. Desværre har vi ikke kunne genskabe alle kalkmalerierne. Det er de originale farver, vi har her. Kalkmalerierne fandt man i 1860'erne og blev så fremdraget i 1925, og så igen restaureret af adskillige lejligheder, senest i 2003 og 2004. Men takket være, at de følger et forholdsvist fastlagt skema, så ved vi, at de to øverste billeder, som er usynlige og ret utydelige i dag, de forestiller Jesus i Getsemane have, bønnen derfra, og Judaskysset, indtil han så bliver ført til ypperstepræsten, hvor Jesus han står i sin skarlagenrøde, passionskærlighedsrøde dragt og bliver forhørt af ypperstepræsten, mens en soldat holder fast om rebet, som er bundet om hans hænder. Det hele, i midten af det hele, er jo den tilmurede kvindedør. Og dramaet det fortsætter. Jesus han bliver nu ført til kong Herodes. Vi ser ham sidde på den samme tronstol, som også ypperstepræsten sad på. Der sidder han med kongekrone på og med scepter i hånden.